og velkommen til den her lille video. Mit navn det er Tina Sandahl, og med mig har jeg Jeanette Hedegaard. Det er os, der har skrevet trilogien om Mørkets Søn, som I kan se her i min baggrund. På den her video, der vil vi simpelthen svare på nogle af alle de her fantastiske spørgsmål, I er kommet med ind på Facebook. Og til allersidst i videoen, der vil vi trække en vinder af den her konkurrence, vores forlag de har udlovet, hvor at I kan vinde sidste bind af Mørkets Søn, der hedder Sikanias Arvinger. Jeanette, vil du læse det første spørgsmål op? Ja, det kan jeg sagtens. Det er fra Bettina Jong Andersen, og hun har skrevet, hvordan finder man ud af, hvor mange bøger man vil skrive, når man starter en serie op, og sætter man sig et sidetalsmål per bog eller for serien, eller gør man så ingen tanker der? Jeg vil sige, da vi startede serien op, der var det ikke en serie, der var det bare en enkelt bog. Og så havde vi en beta-læser, som så ikke syntes, at vi kunne slutte den der vi sluttede. Så der besluttede vi så at skrive en bog 2, og den blev så lang, at der også blev en bog 3. Og vi har ikke rigtig noget sidetalsmål eller noget. De skal bare helst ligge okay tæt på hinanden. Nu bliver bind 3, det bliver så lidt af en undtagelse, fordi det bliver en del længere end de andre. Vi kan ikke finde ud af at begrænse os. Nej, det kan vi ikke. Så det er sådan set sådan, det er. Det er sådan, det er, ja. Men, det havde jeg ikke rigtig så mange tanker om. Men vi havde ikke nogen tanker, nej. Vi havde ingen planer. Altså, vi gik i gang med at skrive, og så slutter historien, når den er færdig. Sådan ser jeg i hvert fald lidt på det. Ja. Så tager vi næste spørgsmål. Ja. Det er fra Susanne Bank Jensen. Og hun har skrevet, hvordan fandt I sammen som forfattere? Altså har I kendt hinanden, eller har I altid kendt hinanden? Var det gennem en forfattersammenslutning, skriveværksted? Eller mødte I hinanden helt tilfældigt og fandt ud af, at I begge var håbefulde forfattere? Ja, så skal vi jo huske lidt tilbage, ikke? Vi mødtes på noget, der hedder Fyldepennen, som er et online website for forfattere og forfatterspirer. Og der begyndte vi jo så at skrive med hinanden, eller chat med hinanden, som det hedder, inde på sådan en chatfunktion, de har. Og så fandt vi ud af, at vi begge to kunne lide fantasy, og så begyndte vi at beta-læse for hinanden, og så fandt vi ud af, at det egentlig var lidt sjovt at skrive sammen, og skrive en historie sammen, og det gjorde vi så bare sådan helt for sjov, og den var overhovedet ikke udgivelsesværdig. Men vi fandt ud af, at vi havde et godt samarbejde, og så fortsatte det bare derfra. Så vi har ikke vi har kendt hinanden 7 år, må det så være nu, ikke? Jeg kan ikke huske, hvornår vi mødtes. Det er der, du har hukommelsen, Jeanette. Ja, jeg tror, det var 2010. Ja, det skal nok være rigtigt. Nu skal vi se en gang. 9-10 stykker. Hvad siger du? Ja, 9-10 stykker, ikke? 2009-10. Det var der omkring. Nu slukker du min computer lige. Nå. Ja, vi går videre til næste spørgsmål. Ja. Og det er fra Susanne Hav, tror jeg. Jeg kan ikke udtale den. Ja. Og hun vil gerne vide, hvordan vi får koordineret skrivningen, og vi er 2 om det, og vi skiftes til at skrive et kapitel, og om vi har plottet ud på forhånd, hvad hver kapitel skal indeholde, og så bare skriver løs, eller hvordan det fungerer, og hvem skriver og hvad. Ja, det er sådan meget svingende, hvor meget vi skriver hver. Sådan i grundregler har vi, siger vi 2 sider hver faktisk, og ikke et helt kapitel. Men det afhænger meget af scenen og det lignende. Hvis jeg har meget svært ved en scene, så kan det ende med at kun skrive en halv side måske, og så får Tina den tilbage. Og nogle gange så kan vi skrive 7 sider hver. Så det er rigtig svingende. Og ja, vi har ikke rigtig plottet ud helt på forhånd, hvad kapitlet skal indeholde på den måde. Kapitlerne, dem plejer vi faktisk først at lave helt til sidst, når bogen er færdig. Yeah. Så ja,
Vi gør måske mange ting lidt bagvendt, ikke? Også med, da vi startede ud med at skrive Mørke Søn, at alt det der plothistorie og kapiteloversigter og sådan noget, det skrev vi jo op først efter vi havde skrevet bogen. Ja. Så vi gør mange ting lidt bagvendt, nogle gange i hvert fald. Så lærer vi historien på sit flow i stedet for. Ja, altså vi har sådan et groft plot, og så kommer der alt muligt ind imellem, og nogle gange kan det godt ændre sig. Ja, nemlig. Altså, selvfølgelig, så snakker vi jo også meget sammen. Vi kommunikerer jo meget over Skype hver dag. Og sådan ligesom ligger en grov skitse af, hvad der nu skal ske fremadrettet, sådan lige inden for den nærmeste nærhed, eller hvor den skal slutte henne generelt historien. Ja. Men det er ikke sådan, at vi er helt nede i detaljer eller noget. Det er sjældent, vi er det. Jeg mistede dig lige et øjeblik. Er du med igen? Det var sket. Du forsvandt. Jeg kunne høre dig. Det er tekniske vanskeligheder. Det er næsten live, det her. Så tæt på live. Det kan være uden at være live. Ja, så, der er skønhedsfejl. Bærer over med vores teknologi lidt. Ja, og spørger, når hvem skriver hvad. Og det er ikke engang altid, vi selv kan huske det. Nej, altså, det er faktisk meget specielt. Selvfølgelig er der nogle enkelte ting, vi kan huske, at det har vi skrevet hver især, men mange af tingene, det kan vi ikke huske. Der er selvfølgelig altid, altså, nogle scener, som jeg er bedre til, og nogle scener, som du er bedre til, og dem prøver vi sådan at få fordelt ud. Ja. Og, så du er god til de der scener, hvor der er rigtig mange personer indblandet. Ja, men der sker lidt action, ikke? Lidt kampscener og sådan lidt, ikke? Det er sådan meget det, jeg tager mig af, eller i hvert fald en del af det, jeg tager mig af, ikke? Ja. Så er jeg mere til de der rolige eller romantiske scener. Det plejer at være mig, der sidder med dem. Ja. Så, ja. Nå, var det svar på det? Det tror jeg. Ja. Ellers så har vi været ude på et tidsspor, det ved jeg heller ikke, om vi har. Hvad for noget? Jeg siger, jeg ved heller ikke, om vi har været ude på et tidsspor eller noget. Nej, det ved jeg ikke. Nå, vi springer videre til Christina Bjørk, og hun skriver, hvor meget lever I egentlig i det her univers, mens I skriver? Og i tillæg, hvad gør I bagefter, når det er slut? Som læser kan jeg godt rende rundt delvist inde i den bog, jeg er i gang med. Også når jeg ikke sidder med bogen. Og indimellem føles det decideret tomt at afslutte en bog eller en serie. Jeg forestiller mig, at det må være meget, meget værre for forfatteren. Det kan det også godt være en gang imellem, synes jeg. Det er helt klart, at jeg lever i hvert fald både inde i den fiktive verden og i min egen verden. Eller i den virkelige verden også. Ja, det gør jeg også, kan man sige. Ja. Og nogle gange foretrækker man næsten den fiktive frem for den virkelige, ikke? Jo, samtidig. Ikke altid, men samtidig i hvert fald. Og tit når vi er på arbejde eller et eller andet, at vi så kører tankerne omkring vores historie og hvad vi skal skrive næste og hvad der skal ske og sådan noget. Så det er helt klart, vi lever i to verdener. Ja. Ja, man har den hele tiden i baghovedet. Ja. Hele tiden så har man det eller andet plot i gang, ikke? Jo. Og hvad var det, som hun skrev? Og det der med at afslutte en bog. Og jeg vil sige, at det er sådan både lidt trist, og man er også lidt glad samtidig. For det bliver altid at sætte det sidste punktum, men man er også sådan lidt lettet, fordi at det endelig er slut, ikke? Jo. Jeg løber meget rundt om mig selv, når jeg afslutter sådan en historie der. Jeg kan slet ikke finde ud af, hvad jeg så skal. Det tager mig nogle dage og nogle gange nogle uger, inden at jeg sådan ligesom kan rykke videre til noget nyt. Ja, nogle gange så bliver man lidt restløs, hvis man ikke har noget at skrive på heller. Ja. Altså blandt, så ved man slet ikke, hvad man skal lave. Nej. Så, ja. Det kan godt være svært. Ja, det kan det godt. Og jeg tror, at det svarede vist meget fint. Det svarede vist meget fint på hendes. Ja.
Og så har vi nu forkorter jeg lige efternavnet lidt, fordi det er meget langt, en Maria Hellmann. Og hun skriver, hvad er jeres inspiration til denne serie? Hvor kom idéerne fra? Er der relationer fra andre kendte universer? Og inspirationen, ja, det var en idé, jeg fik jo en gang for mange år siden, hvor jeg bare lå op i min seng og skulle til at sove, og det var mørkt, og så tænkte jeg på nogle af de andre historier, jeg skrev, og tænkte, at jeg godt kunne tænke mig at begynde på noget nyt. Og så kom det bare til mig lige sådan, ja, pludselig. Så hvor inspiration til stedet er kommet fra, det ved jeg faktisk ikke. Det var bare, ja, det var bare noget, der kom. Noget, der kom til dig, ja. Hvad siger du? Ja, det er noget, der kom til dig. Ja, det kan åbenbaring, tror jeg det var. Og så fik jeg så Tina med på ideen heldigvis. Så er vi så, ja, bare gået videre derfra, ikke? Men jeg vil ikke sige, at jeg har ikke fået inspiration fra nogle andre kendte universer eller noget. Jeg ved ikke med dig, Tina. Du læser heller ikke ret meget, så... Nej, det er faktisk næsten aldrig. Nej. Jeg kan ikke finde inspiration i noget, selvom jeg prøver hele tiden, men ja, jeg kan ikke. Så alt det, jeg skriver, det kommer fra... Ja, det kommer fra oven, hvis man nu er religiøs og tror på det, ikke? Ja. Ej. Jamen, jeg vil ikke udelukke, at jeg får inspiration fra andre forfattere og andre universer, men jeg kan umiddelbart ikke lige sætte en finger på, hvor at jeg skulle have fået inspiration fra til noget af det. Hvis der er andre, der kan finde det, så er det fint nok, så længe at det ikke er kopiering af andre forfattere. Ja. Og det tror jeg ikke, og håber jeg ikke. Nej, det var i hvert fald aldrig nogensinde min intention, hvis det... Nej. Ja. Besvarer det spørgsmålet? Ja, det tror jeg, det var. Ja. Og så har vi så fra Louise Sarr, som skriver, hvad har inspireret jer til Destins personkarakteristik? Ja, det er et godt spørgsmål. Ja. Jeg tror bare, han var sådan fra starten af, uden at det er sådan, vi har tænkt videre over det. Altså, det lå bare i kortene. Det lå i kortene. Han har selv fortalt os hans version af, hvordan han er. Jamen vi startede jo ud med, at det var det her mellem lys og mørke, og der skulle jo selvfølgelig også være nogle gråzoner og sådan noget, så det hele det er bare kommet sådan lidt hen ad vejen. Ja. Det er ikke sådan, at vi er blevet inspireret et eller andet sted fra, altså det er svært at forklare en almindelig læser, tror jeg. Fordi, ja, det var bare sådan, det skulle være, og sådan er det blevet. Ja, sådan en inspiration, den kommer bare et eller andet sted fra. Ja. Og nogle gange, så kan man ikke forklare det. Nej, det kan man ikke. Nej. Og det tror jeg, at vi gør meget i, det der, de uforklarlige i vores inspirationer og sådan noget. Ja. Vi springer videre til Line Dalbro. Hun skriver, har I nemt eller svært ved at tage livet af en karakter? Computer sort. Nå, hvor er noget til? Var det ikke det? Ja. Vi har overraskende nemt ved at tage livet af en karakter. Ja, altså da vi begyndte at skrive nogle af vores første historier sammen, som selvfølgelig ikke blev til noget, der gjorde vi tit det, at hvis der var en eller anden karakter, der begyndte at irritere os, så slog vi personen ihjel. Slog vi den ihjel, ja. Hvad? Ja, så slog vi den ihjel. Ja. Røret med eller andet, ja. Så, men vi har ikke de store problemer med det, så... Nej, altså selvfølgelig kan det godt være hårdt. Altså da vi tager livet af Selina i bind 1, det var hårdt. Men det var ikke sådan, at jeg på noget tidspunkt tænkte, at det skulle vi ikke gøre alligevel.
Nej. Nej, sådan har jeg det heller ikke. Altså, det er ikke noget, jeg sidder og angrer eller noget bagefter. Det gør jeg ikke. Nej. Der er selvfølgelig nogle personer, der er altid lidt hårdere, ikke? Og tage livet af, og andre, der nyder man det bare. Så jeg tænker bare, yes, så slapper vi af med dem. Nå. Ej, det er ikke så svært. Det synes jeg ikke. Nej. Så er det. Springer vi videre? Ja. Så er der en Elisabeth Kirk. Hun skriver, jeg har tænkt over, hvordan I finder på navnene til jeres hovedpersoner. Er det tilfældigt, at Destins navn kan staves med de bogstaver, der er i jeres navn til sammen? Ja, det er ikke noget, vi selv har bemærket. Spørgsmålet, det er faktisk fra hendes datter Esther, kan jeg se, på 11 år. Ja. Men det er ikke noget, vi har bemærket af vores navn. Nej, det er tilfældigt, at Destins navn, det kan staves ud af de bogstaver, der er i vores navn. Nu har vi altså også mange bogstaver. Det er ikke noget bevidst handling, vi har gjort det. Nej, det er det ikke. Når vi skal finde på navne til vores karakterer, så er det sådan lidt forskelligt, hvad vi gør. Nogle gange så går vi ind på diverse navnelister inde på nettet og leder lidt og finder et navn der, og måske ændrer en lille smule i eller et eller andet, for at det lige klinger lidt bedre, eller hvad vi nu synes, og ikke er helt så klassisk, eller hvad vi nu lige finder på. Ja, altså jeg er god til at finde det, altså nogle forskellige ord, og så sammensætter jeg dem, og fylder lidt rundt på nogle bogstaver, og sådan så dukker der en mærkelig navn op. Ja. Det har tit gjort. Det gør vi også. Nogle gange så spørger jeg også Jeanette om, for eksempel, kan du ikke lige give mig et bogstav? Så giver hun en startbogstav, og så trykker jeg en masse andre bogstaver bagefter, og så finder jeg ud af, om jeg kan få det til at lyde som et eller andet. Ja, det er rigtigt. Vi er lidt gode til. Så det er lidt forskelligt, hvad vi gør. Ja. Og vi springer videre til næste. Og det er fra en Louise Svenningsson. Der står, hun skriver, fortsætter i partnerskabet efter sidste bind. Kunne I finde på at skrive mere fantasy sammen? Det kan siges meget nemt. Ja og ja. Ja og ja. Ja, vi fortsætter, og vi har allerede gang i flere manuskripter, vi har i støbeskeen, som vi har lagt i skrivebordskuffen siden vi gik i gang med at redigere Mørkets Søn lidt, så vi har gang i den stadigvæk. Og fortsætter gladeligt, forhåbentlig mange år fremover. Så var det, Og altid fantasy, ikke også? Jo, altid fantasy. Så er der Signe Pihl. Der står, hvilke scener var de fedeste og de værste at skrive? Det er et rigtig godt spørgsmål, faktisk. Ja, det må man sige. Hvad nogle der er de fedeste, og nogle der er de værste? Den er faktisk meget svær. Det kommer også an på, hvad man sætter det i kontekst med, ikke også? Altså, hvad man siger det i forhold til. Jeg vil sige, nu har vi jo været inde på Selinas død og begravelse i bind 1, og det var da en af de værste scener at skrive rent følelsesmæssigt. Ja. Men rent teknisk, så vil jeg jo nok hellere pege på krigen i bind 2 for eksempel, synes jeg jo er noget magtværk at skrive, altså, og skal have styr på alle de der hærstyrker og manøvrer, hvor de flytter hen, og hvor er de i forhold til hinanden. Det kan være rigtig svært at holde styr på. Ja, det synes jeg også var en af de slemme scener, ikke? Jo. Fordi den var så vanskelig at skrive. Ja. Og man skulle have styr på så mange ting. Så det er nok den, der men samtidig synes jeg jo også, at de scener, der er de værste at skrive, også ofte bliver nogle af de fedeste scener, fordi at man får arbejdet så meget i den, og man får gjort man får redigeret så meget, at det hele det kommer til at spille til sidst, og så tænker man bare, yes, altså det lykkedes, og det fungerer, og ja, det er rigtigt. Men så er det med de fedeste scener.
Ja. Har du andre Ja. fede scener, du har skrevet? Hvad for noget? Vi siger, har du andre fede scener, du lige kan pege på? Ja. Jeg kan sgu ikke komme i tanke om nogen. Nej. Nej. Jeg tror tror, faktisk, at det er meget godt ramt med, at de værste scener er også lidt de fedeste. Ja, det kan godt være, det er en eller anden god blanding. God blanding af det hele, ja. Ja, jeg kan ikke lige svare på den på stående fod. Det, ja. Nej, vi elsker jo alle vores bøger og alt indhold i dem, ikke også? Så det er jo da lidt svært. Det var alle bøgerne, det var de fedeste og værste at skrive på samme tid. Og vi vil jo helst ikke afsløre alt for meget af bind 3, jo. Altså, så det må vi jo sådan ligesom prøve at undgå. Ja. Ja, men der kommer også nogle fede scener iblandt. Ja, det håber vi da, at I synes. Det håber vi. Ja, nå, vi springer videre. Ja. Der er kun få spørgsmål tilbage. Så er der Sofie Bøjsen. Hvordan fandt I ud af, at I gerne vil skrive sammen? Ja, det har vi jo næsten lidt... Jeg har vi jo lidt været inde på, at det var fordi, at vi bare synes det kunne være sjovt at blande to af vores karakterer sammen i en historie. Og det blev vældig morsomt, og så fandt vi faktisk ud af derfra, at vi gik aldrig i stå. Nej, og, det er det gode. Man får ikke skrivepladet. Nej. Så sender man videre til den anden. Lige præcis. Så sender vi det bare videre. Og det fungerede rigtig godt. Og vi var tit og ofte, eller næsten altid enige om, hvad der skulle foregå i historien. Og nogle gange så kunne vi jo få historien fra den anden og læse det igennem, og så kunne vi tænke, nej, det havde jeg også tænkt på, ikke altså. Ja, vi har tit samme tank, kan man sige, og det er sjældent, vi behøver at snakke om, hvordan de forskellige personer de skal opføre sig, og fordi det ved vi bare instinktivt. Så det er lidt sjovt, egentlig. Ja. At vi bare har den der feeling der. Ja. Så det har da helt klart gjort, at det var derfor, at vi fandt ud af, at vi ville skrive sammen, og at vi ville fortsætte med at skrive sammen. Ja. Yes. Nå. Så har vi Sigrid Vestergaard. Hvordan fandt I på karaktererne? Ja, den har vi også været lidt inde på, ikke også? Med det var så mest omkring Destin, ikke? Men det gælder jo for samtlige af vores karakterer, at det kommer lidt hen ad vejen. Vi beslutter os for, at så skal der være en modpart, eller vi beslutter os for, at der skal være den her mand. Vi kan tage Dash for eksempel, tyven, som bliver en birolle, men alligevel får en lidt større rolle. Ja. Men hans historie, den kom jo også bare lige så stille hen ad vejen. Ja. Det er tit den, kan sige, får sit eget liv. Ja, lige præcis. Altså, til at starte med, da vi skrev bind 1, der blev han jo bare sådan et indslag om, der skulle understrege Destins manglende interesse for hans hersker titel, eller kommende herskertitel. Men senere hen, så fik han jo også en rolle at spille. Ja, altså han får en meget større rolle i bind 3, ikke? Jo. Så kommer han meget med. Kommer han i hvert fald noget mere med, ja. Ja. Og han er heller ikke helt glemt i bog 2. Hvad siger du? Han er heller ikke helt glemt i bog 2, jo. Nej, det er han ikke. Der er han også lidt med. Nå, lad os springe videre til Sabrina Blud, tror det udtales. Og hun har sådan flere spørgsmål, så vi tager lige et ad gangen. Hvad er det sværeste ved at være to om at skrive en serie? Og jeg vil sige ingenting. Jeg synes ikke, der er noget svært ved at være to om det, fordi at Tina og jeg fungerer så godt sammen. Eller vi har simpelthen sådan et godt samarbejde. Ja. Og vi er aldrig nogensinde uvenner eller rigtig uenige. Nej, det er sjældent, at vi ikke er... det er sjældent, vi er uenige, så, i hvert fald. Ja, det er ikke op at diskutere. diskutere Gang imellem kan vi godt lige have sådan, så skal jeg lige høre,
hvad det er, der foregår. Altså, hvorfor mener du det, og hvorfor mener jeg det, ikke? Også sådan, så vi lige kommer på den samme side, samme page. Ja. Men det er faktisk sjældent, at det er nødvendigt. Ja, der plejer ikke at være nogen Nej, der plejer ikke at være nogen problemer med os. Nej, det kører bare derudad. Man skal tro, vi er tvillinger på det punkt. Ja. Jeg skal se. Vi springer lige videre til næste spørgsmål. Ja. Hun spørger os, hvordan er det at have afsluttet serien? Og en lettelse, tror jeg, det går. Det er lidt en lettelse, og selvfølgelig er det jo også så modigt, ikke? Ja. Jeg har i hvert fald, nu har jeg gået under hele redigeringen af bog 3 og glædet mig til at blive færdig med den her, så jeg kunne genoptage andre manuskripter, og nu hvor vi har afsluttet den, så render jeg nærmest rundt med hovedet under armen. Jeg kan slet ikke finde ud af at tænke på andet end Destin og Selina og alle de der i det univers der. Så det er rigtig, rigtig svært. Hvad? Jeg siger, så er man selvfølgelig altid bekymret over, hvordan det sidste det bliver modtaget. Ja, selvfølgelig. Men det har vi også gjort med de andre to. Så det tror jeg, det gør alle forfattere nok, når de udgiver en bog, ikke? Ja. Ja. Det tror jeg. Jeg tror, det er meget normalt, at man er neglebidende nervøs over skal høre, hvad andre de synes, ikke? Og er det godt nok, det man har fundet på, og det man har skrevet, og ja, og at sige, bog 3, det har været altså den absolut værste at redigere af dem alle sammen. Vi troede, det ville være den letteste, men det blev det ikke. Så den har der vi er også virkelig rigtig meget, der er skrevet om i bog 3 i forhold til originalmanuskript. Ja. Ja. Der er rigtig meget ændret i den, og meget omskrivning. Jeg tror også, den er nået op på 632 sider. Det er der omkring. Ja. Den bliver lidt større end de andre. Den bliver lidt længere, ja. Ja. Det håber vi ikke, at vores læsere de er kede af. Hvad siger du? Vi siger, det håber jeg ikke, at vores læsere de er kede af. Nej, det håber jeg heller ikke. Nå. Og så spørger hun, læser I boganmeldelser af bøgerne? Ja. Ja, selvfølgelig. Det gør vi selvfølgelig. Vi kan ikke være andet bekendt. Vi deler dem også inde på vores Facebook-sider. Alle de boganmeldelser, vi finder, falder over. Ja, det gør vi. Siger tak. Mange tak. Tak. For til alle dem, der har anmeldt. Så det gør vi. Og nogle gange så lærer vi jo også noget af vores boganmelder, andre gange så løfter det jo bare vores humør, eller fordi man får lidt ros eller et eller andet, ikke? Altså. Jo. Det er rigtigt. Nå, skal vi springe videre til det aller sidste? Ja. Hun spørger, hvad skal I nu skrive? Skal de skrive alene eller sammen igen? Ja, det sidste med sammen igen, det har vi lidt svaret på, ikke? Den har vi sammen. Ja, og hvad vi nu skal skrive, vi har jo gang i nogle lidt andre projekter, som vi ikke vil fortælle sådan rigtig så meget om. Nej, det bliver med, en hovedperson, der kan flyve. Så tror jeg ikke, at vi vil sige så meget mere. Ja. Og så med at skrive alene. Altså jeg har mit eget solo-projekt også. Nu ved jeg ikke, om forlaget det antager det nu, men det vil tiden vise. Og jeg tror ikke, du rigtig har gang i noget alene med det, Tina. Altså jeg har da nogle solo-projekter, men jeg har ikke helt genoptaget dem, efter vi blev færdige med Mørketøn. Det har jeg ikke. Jeg har spekuleret lidt på det ene, som jeg vil plotte fuldstændig om. Der er en masse, der skal rykkes rundt, og noget i hændelsesforløbet og sådan nogle ting. Så vi har soloprojekter, og vi har fælles projekter. Så I kan forvente begge dele fra os. Ja. Så helt bestemt. Nå, det var alle spørgsmålene. Det var sidste spørgsmål.
Ja, og egentlig så skulle vi jo trække en vinder blandt de bedste Ja, vi spørgsmål. skulle vælge en vinder blandt de bedste spørgsmål, ikke? Jo. Ja. Men det synes jeg er lidt svært. Meget. Vi kan ikke beslutte os. Nej. Og så derfor så laver vi bare en lodtrækning i stedet for. Så er der en færre chance til alle. Så jeg har på forhånd skrevet navnene ned på nogle sædler og i en lille skål her. Så nu vil jeg trække et navn, og så må vi se, hvem der vinder Chikanes Arvinger. Er du klar, Tina? Jeg er klar. Jeg er så spændt. Kigger det ikke? Okay. Jeg har det her. Og det blev Sofie Beisen. Du kan se her. Der var den. Tillykke til Sofie. Så. Vi sørger for, at Chikanes Arvinger bliver sendt til hende. Hun skal nok lige henvende sig til os eller til forlaget med en adresse, vi kan sende til. Ja. Yes. Jeg skal også nok lige sørge for at skrive navnet inde på Facebook under hendes spørgsmål, når vi offentliggør den her video. Så vi er sikre på, at hun ser det. Ja. Yes. Det var det hele. Det var sådan set det hele. Jeg synes, at jeg vil sige, eller vi vil sige tak, fordi I gad at se med. Og så vil jeg jo selvfølgelig anbefale jer at hoppe ind på vores Facebook-sider. Find os på Facebook eller Instagram. Og følg os der, så kan I se, hvad der kommer af nyheder fra os. Også med fremtidige projekter osv. Yes. Og blandt andet, hvor I kan finde os til diverse bogmesser. Ja, vi kommer på Bogforum, i hvert fald. Jo, vi regner med, at vi kommer med på Bogforum. I hvert fald, så kan I nok finde os i forlagets stand, Ulven og Ulens stand, for en stund. Lørdag formiddag. Ja, og jeg kommer på Herlufholm. Hvilket dag? Ja, det bliver lørdag på Herlufholm. Og så du kommer på Fantasy Festival. Ja, Esbjerg lørdag formiddag. Det er lørdag formiddag, det er nu. Så det er til at huske. Ja, så er vi til at træffe. Ja. Hvis det skulle være. Og vi håber på at se rigtig mange af jer, og glæder os til at snakke med jer. Ja, det er noget af det, der er fedest ved at være forfatter, det er at komme ud og snakke med alle jer. Ja. Yes. Men vi siger hej for den her gang. Ja, hej hej. Hej hej.